alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny her, så er mit navn Jennifer Chu, og velkommen til. Som I nok har læst på titlen, så skal det i dag handle om, hvordan man tjener penge på TikTok, fordi ja, man kan godt tjene penge på TikTok. Der er rigtig mange, der ser TikTok som en stor joke, hvilket jeg egentlig godt kan forstå. Men jeg kan rigtig godt lide at være kreativ på den app og lægge videoer ud. Jeg har nu over 100.000 følgere. Tusind tak for det alle sammen. Gør mig fucking glad, at der er folk, der godt kan lide, hvad det er, jeg laver. Så det er jeg bare pisse glad for. Jeg efterhånden begynder at få så mange følgere, at jeg godt kan tjene en god slat på det, faktisk. Og i dag, der vil jeg simpelthen vise jer alle sammen derude, hvordan du kan tjene penge på TikTok. Fordi det er faktisk ikke svært, end du tror. Så lad os komme direkte i gang med den her video. Den første ting, jeg vil snakke om, det er sponsorater og samarbejde med firmaer. Hvis du ikke ved, hvad sponsorat er, eller samarbejde med firmaer, hvad det går ud på det, så kommer jeg til at forklare det nu. Når du har, lad os sige, 50.000 på TikTok, så kan det være, at du bliver kontaktet af et firma. Og det firma, det vil gerne have, at du reklamerer for dem, sådan så at de får noget reklame for deres firma. Til gengæld så kan det være, at enten får du noget sponsorat og tjener nogle penge, eller du får nogle penge for det. Den måde kan du tjene rigtig, rigtig gode penge på, faktisk. Du kan få gratis ting. Det kan være alt muligt. Det kan være tøj, det kan være mobiler, det kan være spil, det kan være alt. Så det er en måde, man kan tjene penge på TikTok på. Det er simpelthen at få samarbejde med firmaer og reklamere for nogle ting, hvor du nu sådan lige får tilbudt. Det er bare virkelig, virkelig vigtigt at sige, at hvis nu hele din TikTok, den går ud på makeup, så er det lidt åndssvagt, at du får spilsponsoreret, fordi det har ikke en skid at gøre med, hvad dine følgere, de kan lide at se. Så du skal også tænke over, hvad vil dine følgere se af reklame. Hvis du er heldig, kan det også være, at du får en rabatkode til dine følgere, hvor de kan få 20% rabat for eksempel. Så kan firmaet se, hvor mange af dine følgere, der går ind og bruger den her rabatkode her. Og så kan de lave en måling med, jamen, hvor meget sælger vi, og bla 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 bla. Og så kan de vende tilbage til dig, så kan det være, at de enten vil få frem der, kan man sige, med at sponsorere dig noget mere, eller en højere pris, eller whatever. Det næste, jeg vil snakke om, det er affiliate links. Hvis det er sådan, man siger det. Jeg ved ikke engang, om det er sådan, man siger det. Affiliate links, det er links, man sætter ind ned i sin beskrivelse på sin TikTok. Det link, det kan folk skrive ind på Google, og så kan de komme ind på en webshop. Lad os sige, at du har lavet samarbejde med det her fantastiske tøjfirma. Ikke nok med, at du har fået sponsorater, så kan du tjene lidt ekstra på det ved at lave affiliate links. Hvis det er sådan, man siger det. Det, hvad linksene det gør, det er, at hvis folk de klikker på det links, eller taster det links ind i deres søgefelt, så tjener du en krone på det. Hvilket kan blive til mange kroner, mange penge i sidste ende. Det er dog kun nogle firmaer, man kan gøre det ved. Du kan blandt andet bruge partner ads, du kan bruge ad viral, du kan bruge noget derinde på sådan noget, der hedder sådan en hjemmeside, hvor du kan lave blogs med sådan now. Der har de også sådan alle de der links, du kan lave. Hvis du har lyst til det. Så det er også en måde at tjene en lille smule på. Men hvis du har mange følgere, og der er rigtig mange, der vælger at tage det link og skrive det ind på Google, så kan du også tjene den vej. På andre sociale medier, der er det mest sådan til, at det enten, altså man kan klikke på linket eller sådan noget. Men det kan man ikke på TikTok. Så derfor kan du skrive linket ind, og så kan du bede dine følgere om at taste det link ind i Google, og så kan de, ja, søge den vej. Den sidste ting, jeg vil snakke om, det er noget, man kan tjene fra selve TikTok. Der er ikke mange, der er klar over, at man kan tjene penge med TikTok, og mange gør grin med det. Men jeg har faktisk oplevet, at efter mange gange, hvor jeg har snakket om, at jamen, man kan tjene penge fra TikTok, så er lige pludselig mange, der vil have TikTok. Hvorfor mon? Man skal ikke kun tænke på penge altid. Men den sidste ting her, det er penge, du kan tjene fra selve TikTok. Nogle TikTok'ere derude, de kan gå live, andre kan ikke. Jeg har lavet en video om, hvordan man kan gå live på TikTok. Men jeg tror, de har ændret det til igen, fordi før skulle man kun have 1000 følgere, og så kunne du få lov at gå live. Nu er der nogen, der siger, at man skal have 10.000. Jeg ved det ikke. Ikke spørg mig af, for jeg ved det ikke. Hvis I spørger mig af, hvordan man går live, så kan I se videoen om, hvordan man går live. Men hvis I ikke har nok følgere, eller ikke er blevet approved til at kunne gå live, så er der ikke rigtig så meget, jeg kan gøre, fordi at jeg har ikke rigtig
noget, jeg skulle have sagt, fordi at jeg ejer ligesom ikke TikTok. Så jeg håber lidt, I kan forstå, hvad det er, jeg mener. Den video, jeg har lavet førhen, den er meget gammel. Den sidste ting her, I kan tjene penge på, det er at gå live. I skal bare sidde på en live og snakke, og så skal I lade følge over den rest. Fordi at når I går live på TikTok, så findes der noget, der hedder gift points. Og det kan dine følgere sende til dig. Hvis nu at jeg er en, der vil gå ind på din live, og jeg vil gerne sende dig nogle gift points. Lad os lege, at jeg er en fan nu, der gerne vil give mit kæmpe idol nogle gift points. Det jeg skal gøre, det er, at når jeg er inde på nogens live, så skal jeg klikke på den lille gave, som er nede, hvor man skriver tekst og sådan nogle ting. Jeg skal klikke på den, og så kommer der en masse frem. Der er både pandaer, og der er koncerter, der er drama queen, der er italiano handa, plejer jeg at kalde den. Der står der så, hvad de forskellige koster af gift points. Gift points, det kan du så gå ind og købe. Og nu tager jeg lige min mobil frem, fordi at jeg kan nemlig gå ind og vise jer, hvor man kan købe det hen. Godt, så lige nu er jeg inde på min profil. Hvis jeg klikker op i hjørnet på de tre punkter, og jeg går ind på den, der hedder wallet. Min er på engelsk, men det betyder punkt. Så kan jeg se der, jeg har ikke nogen gift points, jeg kan sende. Det står der jo. Hvis jeg klikker på recharge, ja. Så står der her, hvad det koster for mig at købe de gift points der, som jeg kan sende til den, der sidder live. Så hvis jeg vælger at købe 100 gift points, så kan jeg sende dem ind i live. Nu har jeg lige købt 100 gift points for at vise jer det. 100 af de her coins her koster 9 kroner. Så nu har jeg 100, jeg kan gøre godt med, som jeg kan sende til en, der er live. Så lad os se, hvem der er live. I kan se her, der er nogle forskellige her, jeg følger, som sidder live. Der er ikke lige nogen, jeg kender her, som altså er mine venner. Eller nogle af mine følgere. Det er nogen, jeg selv har valgt at følge. Så jeg tænker bare, at vi vælger en eller anden. Lad os vælge hende her. Hun ser meget sød ud. Det jeg gør, det er, at jeg klikker ned på den lille gave, der er dernede. Kan I se den i hjørnet? Hvis jeg klikker på den. Så kommer der frem her, en panda, den koster 5 coins. Så det vil sige, at jeg kan sende 50 af de her pandaer. Og det samme kan jeg med italiano. En love bang koster 25, en sun cream, den koster 50, en rainbow puke, den koster 100, en koncert koster 500, en I'm very rich koster 1000, og en drama queen, det er den allerbedste, du kan give, den giver 5000. Godt. Jeg vælger bare at sende en rainbow puke til hende, så jeg klikker bare på den. Så er den sendt. Så har hun fået gift points. De gift points kan hun så bruge på at tjene penge for. Jeg tror, hun blev glad. Hun er da sød. Jeg skriver bare lige til hende, at no problem, det er en YouTube-video. Godt, men jeg har sendt det til hende nu. Jeg tror, hun blev lidt overrasket over, at jeg lavede en YouTube-video. Men så tænker jeg sikkert, så kan jeg jo kun bruge penge på at give folk nogle gift points, men hvad kan de bruge gift pointsene på? Det er det, jeg skal vise jer nu. Hvis I går op på de der tre punkter igen, og I går ind på wallet. Jeg har brugt mine gift points, jeg har ikke flere gift points. Jeg vil ikke til at købe flere gift points, fordi jeg ved ikke lige, hvem jeg skal give dem til. Men nogen, der kan gå live, de har den, der hedder rewards, kan I se. Hvis I klikker på den, så kommer I her ind på sådan en mærkelig side, og så tænker jeg sikkert, hvad fanden er det for noget, Jennifer? Hvad prøver du at få os ind på nu? Det, der hedder Diamond Balance, det er, hvor mange gift points jeg har. Det er, hvor mange jeg har modtaget af mine fans, som har sendt til mig. Jeg har fået mange af mine penge udbetalt, så ja. Der står, at 1.755 gift points er lige med 8 dollars. Det kan man altid regne ud i valuta, hvad det er, hvis man har lyst til det. Der står total diamonds, det er hvad jeg i alt har tjent her på TikTok. Hvis jeg klikker på cash out, så kommer der frem her, hvor mange diamonds, altså gift points, jeg skal have for at kunne få de her penge udbetalt. I kan godt se, 8 dollars kan jeg ikke bare få udbetalt. Hvis jeg har 10.000, kan jeg få 50 dollars. Hvis jeg har 20.000, kan jeg få 100 dollars. Og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Lad os sige, at jeg har 10.000. Hvis jeg vil have dem udbetalt, så skal jeg klikke på den, der hedder cash out. Det er vigtigt, at I skal vide, at
hvis I har det her og kan tjene penge på TikTok, så skal I have en PayPal. Og en PayPal, der skal man være 18 år. Så hvis I er under 18 år, så skulle I måske få jeres mor til at tilknytte hendes PayPal til TikTok, så I kan få jeres penge udbetalt den vej, eller I kan gemme dem og vente til, at I bliver gammel nok til at få en PayPal. Jeg har en PayPal. Det, du så gør, når jeg klikker cash out, det er, at de sender direkte hen til min PayPal, og de plejer gerne at komme derind med det samme. På min PayPal plejer jeg altid at få dem overført til min bankkonto, og der PayPal, de trækker sådan 0,1 eller andet. Det er slet ingenting. Overhovedet ikke. Så plejer jeg at få dem overført til min konto, og så har jeg penge den vej. Så det er sådan, man tjener penge på TikTok via live. Det kræver selvfølgelig en del arbejde, og man skal have okay mange følgere, før at man overhovedet tjener nok til, at man selv kan lægge mærke til det. Men det er nogle af de ting, man kan tjene penge på TikTok, og det er ikke så svært, som du tror. Hvis du allerede begynder at komme op på de der 10.000 følgere, så vil jeg allerede begynde at anbefale dig enten at skrive til firma eller sådan noget. Det er ikke altid firma, de kigger ind på TikTok, men du kan skrive. Men altså, jeg vil helt klart sige, hvis du begynder at kunne gå live, så er det på tide til, at du kan begynde at tjene af det. Det er ikke sikkert, at du får den der rewards med det samme. Altså, jeg har altid kunne gå live. Jeg har altid haft den der rewards. Jeg har ikke haft nogen problemer med det. Men jeg tænker, det der med at få, sådan at man kan gå live. Jeg ved ikke, hvor svært det er. Men jeg håber da, at det lykkes for nogen derude. Og at der er nogen derude, der kan bruge den her video til noget, hvis de nogensinde kommer op på så mange følgere, at de kan få lov at gå live. Jeg er rigtig glad for, at I så med i den her video. Glem ikke at like den her video. Subscribe, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Jeg tænker, at jeg også vil vise jer, hvordan man tjener penge på YouTube, og hvordan man tjener penge på Instagram. Så I skal bare skrive noget i kommentaren, hvis I kunne tænke jer sådan en video. Og ellers, så ses vi i næste video, og så må I have det godt fremover. Hej hej!